Velkommen til YouBio, en interaktiv e-bog i biologi med bioteknologi og idræt. I denne tutorial vil jeg fortælle lidt om indholdet i den specielle sportsversion henvendt til idræt på B-niveau. Den dækker hele pensum og meget mere til fysiologidelen af idræt B. Sportsversionen indeholder fem kapitler. 2, 3, 9, 10 og 11. Jeg vil kort vise noget af indholdet i disse kapitler. Kapitel 2 handler om lungernes og blodkredsløbets opbygning. Her er fokus især på gasudvekslingen af ilt og koldioxid. I kapitlet ses der blandt andet nærmere på begreber som lungeventilation, puls, slagvolumen, minutvolumen og hematokritværdier. Der er også flere særskilte temaer i relation til idræt, nemlig dykning og bjergbestigning, og du kan også kigge nærmere på rygningens effekt på organismen. Lad os kigge på et par sider. Her ser vi for eksempel åndedrætssystemets opbygning. Og her ser vi hjertets opbygning. Og her ses nogle fysiologiske tilpasninger ved bjergbestigning. Lad os springe videre til kapitel 3. Kapitlet handler om kost, fordøjelse og sundhed. Mange idrætslige relevante emner behandles, f.eks. kostens generelle sammensætning, ikke mindst i forbindelse med styrketræning og konditionstræning. I kapitlet er der også et stort afsnit om forskellige sundhedsparametre, man kan måle på, som f.eks. BMI, fedtprocent og talgeomkreds. Kapitlet indeholder også et stort afsnit om overvægt, slanke kur og spiseforstyrrelser, blandt meget andet. Lad os kigge på et par sider. Her opbygningen af proteiner til højre og definitionen på RQ og RE-værdier til venstre. Og her forskellige strategier for opfyldning af lærerne forud for en idrætspræstation. Og her BMI-værdiens betydning for dødsrisikoen. Vi springer videre til kapitel 9. Kapitlet handler om muskler, især de tværstribede muskler, som sammen med knogler og ledbånd udgør vores bevægeapparat. I kapitlet ser vi nærmere på opbygning af muskelfibre, hvilke typer der findes og ikke mindst mekaniske forhold, såsom impulsfrekvensens betydning for kraftudviklingen. Kapitlet har også en grundig anatomisk gennemgang af de vigtigste muskler og ledtyper, og sidst i kapitlet behandles muskeltræthed, muskelømhed og de velkendte begreber kramper og sidesting. Lad os se på nogle sider. Her ses for eksempel tværbrocyklus, og her ses de tre overordnede former for muskelarbejde, og her er et eksempel på en figur omkring muskelanatomi. Lad os springe til kapitel 10. Kapitlet handler om arbejdsfysiologi med særlig fokus på idræt. I starten behandles den genetiske arv herunder kønsforskelle, herefter et stort afsnit om energiproduktionen under arbejde og en del om RQ og fedtforbrænding, og hvorfor man ikke skal fokusere på fedtforbrændingszonen, hvis man vil tabe sig. Der er også et længere afsnit om arbejde i ekstreme situationer, i kulde og varme, og selvfølgelig hele træningslæren med konditionstræning, styrketræning, sprinttræning med flere. Til sidst et omfattende afsnit om de mest almindelige idrætsskader. Lad os kigge på nogle sider. Her den klassiske figur med arbejdets tre faser, og så en figur med mælkesyregæring overordnet illustreret. Her er konditionstræningens effekter på puls, slagvolumen og minutvolumen. Vi ser både en trænet og en utrænet person. Og her konditalsbestemmelse via den direkte metode med en douglas -sæk. Alle beregninger er også vist. Lad os springe til kapitel 11. Kapitlet handler om doping og problematikkerne omkring det udbredte dopingmisbrug i sportens verden. Kapitlet gennemgår minutiøst de mest gængse dopingformer med hensyn til virkning og bivirkninger. Det er f.eks. EPO, bloddoping og anaboliske steroider, men også nogle mere eksotiske indslag. I kapitlet diskuteres også kønsproblematikker og idræt. Mænd, der måske er kvinder, og nogle af dem ved det ikke engang. Sidst i kapitlet diskuteres dopingtest og straf, og om vi i det hele taget kan afsløre dopingsynderne godt nok. Og måske skulle doping bare frigives. Lad os se på nogle sider. Her ses effekten af bloddoping på løbetider, her er en mand, der stillede op i damekonkurrencer og vandt, indtil han blev afsløret ved et tilfælde. Og her en kendt dopingsønder, der var lige ved at vinde Tour de France. Jubio Sport opfylder alle de faglige mål til den fysiologiske del af idræt på B-niveau, og meget mere. Alt i alt ca. 265 sider med 222 figurer, så du skulle være mere end dækket ind. Det har aldrig været lettere at lære fysiologi på idræt B-niveau.